legal. Den er dejlig temperatur her, hva'? Den er god at cykle i. Det er spændende at se, hvad udsigten er i morgen. Vi starter fandme ud i stejl. 12 i snit. Så er vi sådan til velkendt, tror jeg. Så du ligger lige herhenne. Kom, det er rart, at ligger derinde. Hvor er det bæren? 9 km. Jeg kan høre min puls. Så 23 grader heroppe i 650 meters højde. Den glippen. Den velkendte Calpe del Sol. Calpe de Berne. Nu kan vi lukke op af den her hviledagsbakke, som vi havde i sidste år. Fy for helvede. Så er det tredje dag, og det bliver, det starter lidt sådan med overskyet, men jeg kan lige æske op på Calpe del Sol, Castellos, turde hun tager med ind til Alcalá, regner med, at vi spiser frokost. Køber hun der med hjem. Vi kommer på, hvor vi skal søge. Du gav en der gas hernede, hva'? Ja, det gjorde du også. Det er lidt vildt, hva'? Nu er vi snart op. Calpe del Sol. Så. For God knows how many times, but... Fint, jeg føler mig egentlig fint. For min alder. I efteråret. Det er brændt, det er helt vildt her. På den side, der kunne vi ikke køre ned. Jo, der var nogen, der lige var kørt ned. Men så skulle brændt simpelthen op over. Men jeg kan godt se, hvor mange steder det er brændt, det var jo helt vildt. Så står jeg her ved det smukke, smukke sted. Jeg kommer fra Colderatis. Skal jeg op i, men nu skal jeg op imod. Castel de Castellis. Det er så 12 km op ad. Det er sindssygt smukt. Det er altså fantastisk smukt her. Prøv lige at se. Det er jo helt vildt. Kan vi cykle i mere, vel? Fantastisk landskab. Så. Jeg må fandme hurtigt det sidste. Calpe del Sol. Den er jeg ikke taget endnu. Kommer nok heller ikke til det. Så jeg synes, jeg har gode ben. Jeg er lidt smadret i dag. Det er 82 km. Jeg var først ude og Colorado, så op ad Croata. Så ned og så op og besøge et stort veninde Dorte. Hans mand i deres hus. Puh, det var fandme en stejl bakke op til. Så alle de her modbakker på vej hjem. Nu står jeg lige her og venter på, at du skulle lige ned og se et hus.
det ligger lige så godt som